Jønsson. Dalsgaard kommer flyvende på højre bakken hele vejen op i angrebszonen. Indlægget forsøger han fra start. Jens Jønsson får den ikke med. Og Ene Voldsen! Den ser ud til at tag en lille fli af ydersiden af stolpen. Afslutningen fra Thomas Enevoldsen. Det er tæt på. Det er fantastisk godt afsluttet. Ikke holder den flat indlæg her. Der kommer han til bolden. Svær position, man får sparket utrolig godt. Det virker ikke til, at Jens Jønsson ser faren. Han lader den i hvert fald køre. Centrale midtbane. Mest som balancespiller, som Morten Vihård sagde indledningsvis. Her på Elmer Bjarnason. God mulighed for AGF. Daniel Olsen! Og i en chance nu. To store chancer inden for ganske kort tid. Det her fanger OB lidt i en omstilling, i hvert fald i ubalance. Og så går det hurtigt. Der bliver der løbet dybt, der Bjarnason kommer ind i det mellemrum. Han skal mellem Dalsgaard og centerforsvaren. Og flot lavet. Og Danny Olsen har lige kort nok aftræk, ikke? Som ikke får det bedre, jo. Ine Voldsens indlæg. Oh. Bliver mødt kompetent af Blåbjerg. Ja, der kommer han ind i et fint svøb. Okay, jeg fik noget at fange. Han kommer der. Den i dag fraværende anfører Rasmus Wirtz har tippet Jakob Blåbjerg til at blive årets gennembrud i OB. For sig i forholdet, det gør han jo altid. Indlægget fra Magnus Lund, 1-0 til AGF. Hættet i kassen af Josip Ellis, der står fuldstændig umarkeret ved bagerste stang. Kroaten krydder en god AGF-start med sit første mål i den hvide trøje. Jeg prøver at se, hvad der sker. Der kommer Ellis indenfra. Ej, de er jo enormt boldfixerede alle sammen. Hold da helt fast. De ryger jo alle sammen i forreste område for OB. Han er, det er jo ikke engang bagerste stolpe, han er midt i feltet. Andreas Blomqvist som muligheder. Dalsgaard sparker med venstre. Dalsgaard! Ikke de mest alvorlige problemer for Steffen Rasmussen. Jønsson finder plads. Dalsgaard ind mod Spalvis! Ja. Igen Spalvis! Og scorer en udligning for OB! Litaueren er tilbage! Manden med de mange mål fra guldsæsonen markerer sig! Retur fra en slem korsbåndsskade, og denne anden start i træk giver mål for Spalvis. Der er stor jubel, de har behov for det, altså. OB, jeg får nogle lidt nemmere spørgsmål. Det her er en nemmere en af slagsen, ikke? Den aflevering fra Dalsgaard, det er ganske få berøringer og kommer ind der, flat. Pisco når det ikke. Steffen Rasmussen giver retur lige præcis der, hvor Spalvis er, rent faktisk. En retur alle andre steder, vi gør, at der ikke bliver scoret. Så der er tingene med OB her, og se den retur, Steffen Rasmussen giver det ene sted på hele banen, at der er en OB-spiller, ikke? Første mål i næsten halvandet år for Lukas Balvis, og den helt store forløsning efter comebacket fra korsbåndsskaden. Nej, altså, meget interessant duel, alt den stund, der er så stor konkurrence i front for OB. Skal jeg finde den konstellation, der virker, ikke? Spalvis fremover en aflevering. Jønsson helt fri. Jønsson! Nej! Den skal han jo sparke. Børsting glider. Kæmpe muligheder. Nu ved to lejligheder, Poul. Svagheder for AGF, når de bliver fanget her, i omstillingen. Jønsson, der skal han sparke første gang, og da han ikke gør det, så skal han sparke efter første træk. Fremover takter i højre side. Thomas Enevoldsen forsøger den direkte bold. Kasper Risgaard dunker den ind, men også med muligheder for at tage den ned fra Steffen Rasmussen. OB har sat sig tungt på det. Lykkes med deres pres for AGF til enten at spille meget, meget, meget langsomt, eller spark bolden op. Kim Obeck lister den videre. Bjarnason. Daniel Christensen. Fint videre fra ham. Det bliver spark på mål fra Stefan Petersen. Jamen, der får lige bevægelse i Stefan Petersen. Kommer sin højre kant ind i midten, og der er helt over i venstre side, og skaber sådan lidt lokalt overtal. Børsting. Fin aflevering ud til Dalsgaard. Central ligger Nikolaj Thomsen. Jønsson. Med en forbier. Det lykkedes altså meget godt, det der med at få sat Dalsgaard i scene, ikke? Diagonaler fra midten ud på ham. Det skal AGF have løst. Bjarnason og Daniel Christensen, det er de nødt til at løse, fordi det er en uro.
spil. Aabæk får den fra Stefan Petersen. Aabæk kommer igennem. Kim Aabæk. Blåbjerg kommer imellem. De appellerer for hånd på bolden fra Blåbjerg, men det bliver hjørnespark. Der bliver kendelsen fra Dennis Mogensen. Ja, Aabæk, der ser vi noget af det. Ikke? Du skal ikke give ham ret meget plads. Nej, der er jo ikke noget. Kanovic får en fin tur. Bjarnason støder sammen. Lange bliver reddet i. Daniel Christensen. Tipperen er afsted. Det er Larsen for fat. Og de skal have sparket væk. Der er den egentlig tabt. Og så prøver han frækt. Jamen, det er jo 10 cm galt, ikke? Der får en booster. Så er det de 2x11 efter de her 45 minutter. Det har været meget hektisk. Lange bliver sendt afsted. Jesper Lange stryger afsted. Lange! Stor redning, Nikolaj Larsen. For de fik også muligheden for at bringe sig foran til pausen ved Jesper Lange. Han bliver presset til sidst. Ja. Nikolaj Larsen. I morgen, det gør de mod Randers, en kamp, du kan følge med i fra kl. 17 på TV3 Sport 1. Risgaards aflevering frem. Spalvis! Åh, det er et kongemål af Lukas Spalvis! Og han scorer altid to mål, når han banker dem ind i Alka Superligaen. OB tilbage i førersædet. Lukas Spalvis tilbage i balance i fodboldverdenen og på måltavlen. Ja, men jeg kan godt forstå, at de griner. Det er fuldstændig vanvittigt mål, og det er som vi så ham de 2 måneder, han spillede jo sidste sæson. Vi snakker om det, han er et monster i straffesparksfeltet, monster målscoringsmæssigt her. Det var bare en lang bold, det var aldrig nogensinde blive farligt. Overspringer AGF's forsvar og sparker ind. Det er set fra Vihors side, er det jo alt for nemt. Der bliver vundet en duel her af Børsting. Alle, altså det er jo ikke, det skal de jo kunne blive. Jeg kan godt forstå, at han er stiktosset over. Det er fantastisk spark ind af Spalvis. Men ualmindelig ringe forsvarsspiller AGF. Det er jo nogle gange ulempe ved at score. Du kommer til at stå lav. Ja, de får måske en mulighed igen. Ja. Åbe! Nej, en chance. Åbe er Netilda i de våde fører. Kim Åbe ikke fuldstændig fri i feltet, men ikke med vanlig trapsikkerhed. Der står fejl Åbe. Godt at se. Ja, han rammer jo. Nikolaj Larsen. Jønsson forsøger at genskabe. Mikanovic med en stor fejl. Jønsson! Og vi trumler AGF, der vader ind i fejl på fejl. Ja, men de har lavet kæmpe fejl. Det her er den største af dem alle sammen. De har lavet 3 kæmpe store fejl. Og bliver straffet, og Jønsson og Spalvis skarpretter. Fantastisk godt lavet Jønsson, men hold nu op en assist fra Mikanovic. De har ikke set alt for sikker ud i forsvaret indtil nu af AGF, men i dag er det dog endnu værre, og det henter du ikke bare. Det er så flot holdet, ikke, af Jønsson. Det er jo ikke verdens største chance. Det kommer faktisk på ydersiden af Mikanovic og løfter den fantastisk flot ind, men sikkert en fejl. Og OB har manglet angribermål. De har manglet coolness og skarphed. Nu har de fået 3 af slagsen. 2 fra Spalvis. 1 fra Jønsson, der også scoret i 5-2. Blamagen set med AGF-briller her på stadion i marts 2014. En blamage denne gang for den nye mand på højre bak, Mikanovic. Og ren glæde for de 2 frontmænd for nordjyderne. Skærende aflevering ud mod Daniel Christensen. Fremhavn af Aabæk. Daniel Christensen ind foran. Der bliver skubbet derind. Stefan Petersen forvent. Og Nikolaj Larsen tager den til sig. Han nærmest magnetiserer den ind til sig, for det var en kæmpe mulighed til Stefan Petersen for at få rød brud på fejlene fra AGF. Ja, igen Daniel Christensen. Det ser godt ud, når det kommer over ham. Der, så ja, lidt tæt på. Stefan Petersen tvinger Nikolaj Larsen ud i en redning. Sådan. Knaldhårdt skud fra Stefan Petersen. Ja, præcis. I det her regnvejr, et OB-hold, der kommer ned og står i eget felt nu, også med en lidt slidt midtbane, ikke, kan man sige. Risgaard er jo ikke som topfit. Slet ikke. Jeg kan også se, han løber sådan lidt anstrengt lige nu. Jens Jønsson. Bagerst er der pres på Kent Emil. Ahmed Yassin! Løfter den over mål. Spektakulær afslutning. Ahmed Yassin. De kan stadig nå AGF. Afgjort. Det er så ikke rart for Aabe, at Risgaard ikke kan løbe mere. Det er slet ikke rart. Altså, så kan det ikke skabe overskud. Ahmed Yassin. Yassin! Yassin Khani, den nye iraker,
markere sig, og der er endnu muligheder for Bonnevihårs mandskab. Ja, det er der. Det bliver lange 6 minutter for den tynde AB eller OB i midtbanen. De har med pludselig, der har det der defensive setup, de skal bruge nu. Ingen der og en OB i midtbanen, der er nød, ser helt forfærdeligt ud i forhold til at skulle forsvare en sejr hjemme. Ikke? Så det her, det... Ved du hvad, det kan blive AGF's tredje store comeback i den her sæson. Ahmed Yassin trykker igen. Den bliver rettet af. Ja, og nu er det dernede igen. Det er 10 OB-spillere i feltet. Danny Olsen! Ja. Den bliver rettet af på vejen! Ja, de får mulighederne. Blåbjerg. Nu. Eller et ungdomshold, der spiller mod AGF, der kommer med det tryk nu. Et andet minut. Og der er maks pres på, fordi det kan sagtens nå det nu, AGF. Alle mand i feltet. Der. Danny Olsen. Der! Og det er tæt, den bliver hættet i mål. Kim Aarbeck får en fremragende mulighed. Han ligger i skyggen af Steffen Rasmussen, der var stormet med frem. De har chancer nok bare på de sidste 5 minutter til at vinde kampen. Men det er også et OB-hold. De har jo solgt sig i voldsomt dyr, der er kommet et fantastisk ud i den her kamp.